Du lytter til Annettes Univers, og jeg sidder her i mit walk-in closet og laver podcast til dig. Mine podcast vil være totalt inspireret fra mit højre selv, og aldrig med et manuskript, og så bliver de lavet her i et skab hjemme hos mig selv. Og det synes jeg er fantastisk, fordi jeg har podcastet her det sidste år på engelsk. Jeg har en podcast, der hedder The Lonely Queers, og den udviklede sig til at være en blanding af spiritualitet og det paranormale og adfærdspsykologi. Ja, men på grund af flere kvinder fra Danmark, inklusiv mine kunder her i aften, hvor jeg havde mit dansekoncept Dance Yoga, de spurgte, om jeg godt ville lave nogle episoder og podcaste på dansk og lave meditationer. Fordi vi altid afslutter med meditationer til Dance Yoga. Og det er en tanke, jeg har haft før. Selvfølgelig vil jeg lave det på dansk også. Jeg skal bare lige vende mig lidt til det. Og så vil jeg putte det ud til dig, kære lytter. Hver meditation vil være på cirka alt mellem 10 til 20 minutter. Alt efter hvad der nu er brug for i den enkelte meditation. I dag er der lidt intro bag, fordi det er vigtigt for mig, at du ved, hvem jeg er, så du kan få en følelse af, om det er noget, der resonerer hos dig, når jeg taler ind i spiritualitet. Jeg taler ind i dit højere selv. Jeg taler ind i din sjæl, og jeg taler ind i psykologi og det at være en kvinde. Mine meditationer vil hovedsageligt henvende sig til kvinder, men alle kan selvfølgelig lytte med. Jeg har en lang baggrund inden for det spirituelle, og jeg er også et medie, der har klienter, og jeg har også arbejdet med det paranormale i rigtig mange år. Og mange af de ting, jeg siger til dig, er ikke noget, jeg tror på. Det er noget, jeg ved, der eksisterer. Så du vil opdage undervejs, og måske sanse selv, at de ting, jeg taler om i mine meditationer, er fra min egen oplevelse af en anden verden, der også eksisterer i vores verden, hvis man kan sige det. Spiritualitet for mig er at lytte til sin sjæl, eftersom vi er en sjæl, der er inkarneret her på jorden. Og det er med det afsæt, at jeg laver de her meditationer, fordi i bund og grund, så handler mit liv med min podcasts, kan jeg jo sige flertal nu, og med min danseskole, og med mit spirituelle virke, og så sågar også omkring en selvudviklingsbog, jeg har været i gang med at skrive i rigtig mange år. Det handler om at dele. Så selvfølgelig, når folk de spørger, om jeg ikke vil lave podcast på dansk og lave meditationer, så tænker jeg, jamen, jeg elsker at podcaste, så selvfølgelig vil jeg det. Skal vi ikke bare starte, og så lad os tage en rejse sammen og se, hvor det bringer os hen? Jeg er i hvert fald åben, og jeg tror ikke på tilfældigheder. Så når det skal være, så skal det være. Måske har min stemme allerede fået dig til at falde til ro. Hvis du blev irriteret, så er du allerede forsvundet fra episoden her. Men dig, der er her, jeg er her for dig. Og det er min hensigt at få dig til at slappe af og finde hjem i dig selv. Det er min hensigt og min intention med de her meditationer. At finde hjem til os selv, som væsen, som menneske, som kvinde, som sjæl, og begynde at huske. Det er så vigtigt, at vi begynder at huske, hvem vi er. Jeg siger det virkelig fra mit hjerte. Det er så vigtigt. Vi alle sammen ønsker at skabe det gode liv. Men lad os nu stoppe med at ønske et øjeblik. Lad os gøre det. Lad os gøre det sammen. Så, jeg håber, at du sidder stille og roligt ned, eller du ligger. Jeg tror på, at din krop ved bedst, så ingen meditationslærer skal fortælle dig, hvad du skal. Mærk efter. Har du brug for at sidde? Har du brug for at ligge? Eller har du bare brug for at være henslængt? Halv det værd. Sæt dig godt til rette. Læg dig godt til rette. Bevæg dine fødder og dine hænder et øjeblik, og lad dit hoved bevæge sig
fra højre til venstre, som om du siger nej med hovedet, og i virkeligheden mener du ja. Bevæg dine skuldre, hofter. Bevæg din krop en lille smule nu igen, indtil du herefter beslutter dig for, at din krop skal have fred et øjeblik, så du kan få fred, og du kan få fred i dit hjerte, og bare være med dig selv et øjeblik. Meditationen i dag hedder at hengive sig, og det handler om at hengive sig til dig selv. Det er vigtigt, at vi starter med os selv. Så breder det sig som smukke ringe i vandet, og vi ønsker så at dele os selv og give fra os selv. Så den her meditation handler om dig. Sidder eller ligger du dejligt nu? Vend fokus mod din vejrtrækning. Giv dig selv lov til at trække vejret lidt dybere ind og ånd ud igen. Tag en dyb vejrtrækning sammen med mig. Vi trækker vejret ind. Holder vejret på 3, 2, 1 og slipper. Ja, slip. Slip din vejrtrækning. Sådan, træk vejret ind igen. Dyb vejrtrækning. Løft din brystkasse. Hold vejret på 5, 4, 3, 2, 1 og slip igen. Slip din vejrtrækning. Sådan. Rigtig fint. Lad os tage en sidste sammen. Træk vejret ind. Træk vejret ind. Hold dit vejr. Hold det. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 og slip. Og tøm dine lunger. Tøm dine lunger. Tøm lungerne for luft. Og bare træk vejret helt naturligt. Slap af i dine hænder. Slap af i dine fødder. Giv dig selv lov til at være sammen med dig. Meditation, det handler om at være bevidst i nuet. Det handler om at være med dig og dig selv. Du hengiver dig til dig selv et øjeblik. Træk vejret naturligt og lad din krop begynde at slappe af. Du slapper af i din krop. Du giver dig selv lov til ikke at orke og skulle noget lige nu. Giv dig selv lov til bare at være til her og nu. Hvad der dukker op af tanker, lad dem passere som de smukkeste skyer foran dit åsyn. Du orker ikke at gå ind i dine tanker. Det er som om du bare slapper mere og mere af. Du skal ingenting. Du skal ingenting. Du skal bare være til her og nu. Slap af. Du slapper af i din krop. Du slapper af i dit hoved. Du slapper af i dine hænder og i dine fødder. Hele din krop er afslappet. Du tillader dig nu selv at gå ind i en tilstand, hvor du ikke skal noget, og hvor intet kan distrahere dig. Det eneste du skal, er bare slappe af og være her og nu. Træk vejret. Det er rigtig godt. Træk vejret. Giv dig selv lov til ikke at tænke på noget. Tillad tankerne at være der og passere dig, uden at du orker at gå ind i dem. Nu skal du bruge din fantasi en lille smule. Og vi skal ud på en lille rejse. Og vi skal forestille os, at vi er på denne her fantastiske strand. Det er som om, at det er en strand, du har været på før. Måske i virkeligheden har du været på den. Eller også så fantaserer du om en strand, du kunne tænke dig at være på. Uanset om du kan se det for dig eller ej, så er du et menneske, der kan sanse.
Så selvfølgelig kan du gå ind og sanse nu, hvordan det føles at ligge på denne her dejlige strand. Der er varmt omkring dig. Måske fornemmer du bølgernes brus i havet. Måske fornemmer du vinden over dit ansigt, over din krop. Er der fugle, der siger noget? Er der stemmer fra andre på din strand? Du bruger din fantasi og forestiller dig, at du er på en strand, og lige præcis der på din smukke strand, som du selv har valgt, skal du ingenting andet end bare være til her og nu. Du skal bare være i nuet, og du mærker den dejlige fornemmelse af at være til. Du er afslappet, og du skal intet andet end bare at være til. Det er som om, at du fornemmer, mens du ligger på din strand og slapper af, så fornemmer du, at du begynder at lyse som det smukkeste lys. Det er ligesom om, at hver en celle i din krop begynder at lyse. Du slapper af. Du er i en tilstand, som du kender rigtig godt. En ændret bevidsthedstilstand, hvor du bare er til. En naturlig tilstand, der får dig til at være tryg. Og som du begynder at lyse ud af din krop, hver en celle lyser. Hele din krop lyser. Så forestiller du dig, at solen er over dig. Skarp, lækker, dejlig, varm, livgivende sol. Den lyser tilbage på dig. Så du forestiller dig nu, hvordan solens lys lyser på dig, og du skinner tilbage som den smukkeste juvel du er på din strand, hvor du ikke skal noget. Du er helt afslappet. Dit lys, der kommer ud af dig, fra din sjæl, fra din krop, mødes med strålerne fra solen. Det sanses som om to venner mødes. Lyset fra oven kommer ned på dig. Lyset fra dig stråler ud af, opad, henad og nedad. Du mærker, hvordan du mødes med solens varme stråler. Et sted, som du ikke har ord for. Det sted, hvor I mødes, bor i dit hjerte. Der er et sted, et særligt sted i dit hjerte, hvor der findes fred og hengivenhed. Her er stedet fri for frygt og stress og jag og distraktioner. Her i dit hjerte findes der et særligt sted, hvor du kan hengive dig til dig selv og bare være med dig selv som det smukke lys, du i virkeligheden er. Du mærker solens stråler gå ind i din krop og mærker, hvordan du samtidig rækker ud mod solens stråler. Blander dig med dem. Jeres stråler blandes sammen i den smukkeste dans. Det sanses som om, at du lader op. Det sanses som om, at du, mens du overgiver dig til bare at være til her og nu, bare være dig i al hengivenhed, uden at skulle noget, bare at være til, med din egen energi.
så føles det som om, at du bliver nulstillet. Solens stråler heler og nulstiller dig. Den nulstiller dig på en måde, hvor du sanser, at din krop ligesom får flow. At blodet kan bruse igennem din smukke krop, uden forhindringer. I den nulstilling, som du nu får fra den smukke sol og strålerne, healer du. Du heles på en måde, hvor blokeringer fra din krop fjernes, og hvor du kan gøre dig klar til at møde verden fra en ny blank side, uden at der er skrevet noget i forvejen. Tilbage til dit hjerte, hvor hengivenhed den lever hånd i hånd med selvkærlighed. Den kærlighed, der bare er dig. Den kærlighed, du aldrig skal bruge energi på at prøve at finde, den er i dig. Du ved helt inde i dit hjerte, at du kan aldrig lære at elske dig selv, fordi du er allerede den kærlighed. Du kan ikke lære noget, du allerede er. Og det sted i dit hjerte, hvor hengivenhed lever hånd i hånd med kærlighed, der ved du nu, du husker nu, at du er kærlighed. Og alt hvad du skal fremadrettet på den blanke side, og en ny dag, et nyt liv, hermed starter, skal du bare være den kærlighed, du er. Og selvkærlighed er også kærlighed til andre. For vi er forbundet alle sammen. Vi er ikke adskilte, som vi tror. Det sanser du her, mens du hengiver dig til oplevelsen af at være med dig selv på din smukke strand. Som det smukke lys du er, med solens varme stråler, der fylder dig op med livsenergi og harmoni. Din krop slapper af. Du sanser, at du er helet og nulstillet og klar. Klar på at komme tilbage til dit liv. Men viden, at du allerede er den kærlighed, du måske har søgt efter i mange år, og har troet, at du skulle finde udefra, hvor du fyldte dig op med oplevelser, rejser, erfaringer, kærlighed for andre. Nu ved du, det behøver du ikke gøre mere. Jo, du kan gøre det som et krydderi, men den virkelige essens i dig er kærlighed. Du mærker, at solens stråler, mens du er på din strand, trækker sig tilbage til solen. Og dit eget lys trækker sig tilbage til din smukke krop. Din smukke krop, som du er skabt med til at have med på jorden. Din bedste ven. I skal være sammen resten af dit liv. Så giv dig selv lov til i den kærlighed du er, at ære din krop. Gør noget rart for dig selv, noget der gør din krop glad. Du ved bedst selv. Tro på dig selv. Du ved bedst selv. Og din krop ved det bedst selv. I er perfekte. I er de perfekte partner. Så du forestiller dig, at du forlader stranden, tilbage til det rum, hvor du nu har ligget eller siddet og slappet af. Du kommer tilbage til din krop. Kom tilbage til din krop. I kærlighed og hengivenhed. Ja, du er så dygtig. Du har gjort det. Det krævede ingenting. Det er så vildt. Det krævede ingenting af dig. Du skulle bare være til her og nu. Træk vejret. Vend fokus tilbage til din vejrtrækning. Træk vejret. Mærk din krop. Mærk, at du er til. Træk vejret lidt dybere. Træk vejret.
Ja, og nu. Det er godt. Træk vejret. Sådan. Træk vejret. Kom tilbage. Begynd at bevæge dine fingre og dine hænder. Bevæg dine fødder og din tær. Åbn dine øjne. Og mærk, hvad er det, du kigger på? Hvad er det første, du kigger på, når du åbner øjnene? Bliv ved med at åbne øjnene. Hold dit blik fast på det, du kigger på. Bliv ved med at kigge derhen. Træk vejret ind, mens du fortsat kigger. Træk vejret og ned. Mærk luften omkring dig. Hør lydene omkring dig. Kom tilbage til min stemme. Kom tilbage til din dag i dag. Med den nye blanke side. I en hemmelig lille viden om, at du behøver aldrig at skal prøve at elske dig selv igen. Det er slut. Endelig er det slut. For du er allerede kærlighed. Husk det. Du skal bare leve det. Husk det. Vågn op. Vågn op med mig. Vågn op. Vågn op.